Skal vi lige se. I skal lige hurtigt rate mit pose i går, Daniel, okay? Og sige, om det er skørt eller ej, okay? Om det her er et ulovligt post, eller er det fint nok? Hvad siger vi? Kanoi Svaneflex. Er det skørt? Dit hår. Er mit hår virkelig så skørt, chat? Kold nok, ikke? Hav er så stilet. Det er han virkelig. Han er kold. Han er kold, bro. Var det godt på LA bare? Det var griner nok. Dit hår er slemt med stilet nok. Du ser lidt tyk ud. Tag for det, bro. Tag for det. Hvorfor er det? Det der er, chat. Jeg ligner lidt en amerikansk fodboldspiller. Eller er det bare mig, chat? Jeg ligner lidt en amerikansk fodboldspiller. Men, er jeg delusion, eller hvad? Dit hår ligner Lego, ærligt. Men hvad er der noget, jeg ikke forstår, chat? Hvordan var det lige pludselig mit hår? Det blev grimt. Jeg synes at vi var på vej mod noget, der var sindssygt lige pludselig, ikke? Jeg ved ikke, hvad det er. Vent lige. Vent lige. Branko har skrevet Young Goats til mig. Nej, det har jeg slet ikke set. Oh my god. Branko har skrevet Young Goats til mig. Nej. Hvorfor er det folk skriver, du er typen, der går i jakke i 20 grader, bro? Det er legit regnet i går. Hvad mener du, bro? Koldt billede, det der. Koldt billede. Hvem var det, ham så godt i går? Nå, det var ham fodboldspilleren. Han var røvstilet, chat.